Oh, mand. Jeg skal have hende der, mand. Hvad skal du i aften? Ikke så meget. Det er min drink til dig. Du skal ikke vælges. Ja. Hvis du godt, at jeg kan fortælle dig, hvad det er, vi drikker. Bare ved at lugte til det og smage på det, uden at se det. Kan du se det en gang til? Du gør at jeg, uden at kigge, kan fortælle, hvad du drikker og hvor gammel det er, ved at smage og lugte til det. ₹100 på, at du ikke kan. Virkelig? Har du sikker på det? Ja. Så bringer jeg en drink. Skal vi vise det? Skal vi virkelig en drink til dig? Selvfølgelig. Ja. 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 Skål, vi skal lige sige skål. Det smager pis. Er det virkelig det? Ja. Det var ikke det, jeg sagde. Ja. Nå, oh, den måde. Vi står faktisk lige her. Oh. Så godt, at jeg faktisk kan fortælle, hvad du drikker og hvor gammel det er, bare ved at se på det. Nej, uden at se på det.